Hej, jeg hedder Henrik Dilling. Jeg starter en ny overbygningsuddannelse op her til november. Og det er en uddannelse, der henvender sig til terapeuter og til behandlere, til socialpædagoger, til psykologer eller andre, der har brug for at få nogle gode redskaber til at arbejde med deres klienter. Og det, som uddannelsen indeholder, det er tankefeltterapi, det er SQ-coaching, og det er afskeds- og tilgivelsesterapi. Alle tre meget effektive metoder til hurtig afklaring og til hurtigt at komme videre med nogle ting. Tankefeltterapien bruger man til at bevidstgøre gamle negative følelser, opløse traumer og lignende. Man bruger det også til at fjerne fobier og få hurtig fokus på gammel vrede eller had eller andre negative følelser, for dermed at få noget mere positivt, noget mere lethed frem, noget mere glæde frem i livet. SQ-coachingen, som er central i uddannelsen og gennemgående i uddannelsen, handler meget om bevidsthed, om formål. Det handler om det nyskabende. Det handler om at blive bevidst om, hvilken retning man ønsker i sit liv. Det handler også i høj grad om at blive bevidst om at være til stede, altså til stede i nuet. Afskedsterapien, det giver jo næsten sig selv. Afsked og tilgivelse er jo også, det er noget med at få lukket nogle gamle åbne gestalter. Det vil sige, hvis man ikke har fået taget afsked med en afdød, eller man ikke har fået taget afsked med en ekskæreste, eller hvad ved jeg. Det handler om bevidsthed, det handler om centrering og at være til stede i nuet, der hvor man er. Det handler om bevidsthed, altså awareness-begrebet. Det handler om mening med livet, bevidsthed om meningen, betydningen af livet. Det handler om, hvordan vi evaluerer os selv, hvad for nogle værdier vi vurderer os selv og andre ud fra, om vi er dømmende eller ikke dømmende. Det handler om, hvad vi ser, altså rigtige visioner, kan man sige, som ikke er konstrueret, men som opstår ud af en ny måde at se på, en ny måde at se sig selv på også. Plus, at det handler om, hvordan manifesterer vi de her ting ude i virkeligheden, hvordan får vi opløst de her ting med for eksempel kærligheden som formål. Og det kunne så være en mission, som er det sidste element, vores højeste formål med livet og med det, vi laver. Så den her uddannelse, den starter altså op til november, og jeg holder nogle introaftener, hvor du er meget velkommen til at deltage. Og hvis du vil vide mere, så gå ind på min hjemmeside og kig, og du kan også henvende dig direkte til mig.